Ej, men altså prøv at høre her. Jeg har da løjet for sælgere og salgschefer i, ja, det er jo sgu nok efterhånden 25 år, hvor jeg har gået og bildt dem ind, at et CRM-system, det er vigtigt. Jamen altså prøv at høre. Det er jo ufatteligt, hvad man kan få folk til at gøre. Fordi altså, der er jo reelt ikke rigtig nogen god grund til det. Hvis man sådan ser bort fra, hvis folk de for eksempel stopper, og så er der nogen, der skal overtage kunden og finde ud af, hvad fanden er der aftalt. Eller hvis vi bliver uvenner, og så skal vi finde ud af, jamen, nogen har gjort et eller andet, og hvad har vi egentlig aftalt? Så bortset fra, at der er nogen, der brokker sig, og vi skal blive enige om, hvad vi har aftalt, eller nogen skal finde ud af, hvad det er, der er aftalt, og hvad skal vi sådan set levere? Eller hvis nogen kører ind og får i en væg, eller får en tagsten i hovedet, eller hvad vi plejer at sige, så er der faktisk ikke rigtig en god grund til at have et SIM-system. Altså ikke før nu. Nu er der en kæmpe god grund til at have et SIM-system. Altså som i åndssvagt mange gode grunde til at få et SIM-system. For eksempel, at vi kan begynde at lade systemerne identificere adfærd hos kunderne. Altså lytte på, hvad de siger, komme med forslag til, hvad har du ikke spurgt om. Hele tiden optimere din dialog i forhold til kunderne. Komme med anbefalinger på, hvorfor din deals ikke flytter sig. Alt det kan vi gøre, fordi nu kan vi faktisk begynde at benchmarke op imod god sælgeradfærd. Men altså indtil fornyelse, så har det bare været noget, vi har sagt for at sælge nogle CRM-systemer.